Hej. Nu vil jeg vise dig, hvordan du laver en lækker chiliolie, som har lidt mere konsistens. Nemlig en crispy chiliolie, som du kan putte oven på alle dine hverdagsretter, for lige at pifte den lidt op. Jeg har varmet en gryde op og putter olie i. Og nu laver jeg sådan en mængde, så du har noget i køleskabet bagefter. Men ellers så følg opskriften fra måltidskassen Masterchef Hverdag. Så jeg putter olie i en gryde, og det skal varmes op. Så har jeg hakket noget hvidløg og løg, som jeg gerne lige vil fritere hernede i. Men imens så hakker jeg peanuts, og de er salte. Så derfor så er det vigtigt, at man lige passer på med at smage chiliolien til med for meget salt. Hvis det er jordnødder, man bruger, som ikke har noget salt på sig, så er det vigtigt at tilføje lidt soja eller salt til selve chiliolien. Og du må helt selv bestemme, hvor groft du hakker både løg, hvidløg og peanuts. Det er bare en smagssag om, hvad man har lyst til at putte oven på sin karryret eller dal eller hvad det nu er, man serverer. Hvis du har ingefær eller en kanelstang eller noget stjerneanis i skuffen, som du alligevel ikke får brugt, så tilføj det olien, for det giver en masse dejlig smag til den her chiliolie. Jeg prøver lige at se her med et stykke løg, om det bobler. Det gør det. Jeg hælder løg og hvidløg i, inden olien bliver alt for varm. Og det er simpelthen fordi, at vi vil ikke have brændt hvidløg. Vi vil bare have, at det lige steger gyldent. Og så er det lige med at holde øje med løgene og hvidløgene, så de ikke brænder fuldstændig på. Fordi hvidløg kan blive rigtig bittert og harsk, hvis det får for meget med i olien. Og når man synes, at løg og hvidløg har fået en flot gylden farve, det har det ikke endnu her, men når det har, så finder jeg lige en skål frem, hvor vi skal have alle ingredienserne samlet i. Og jeg bruger tørrede chiliflager. De er gode stærke, men har også brug for noget varme for ligesom at folde smagen ud. Så det er dem, jeg bruger. Du kan også sagtens, hvis du har en chili, hak den rigtig fint og tilføj den til den her chiliolie. Nu er olien og løg og hvidløg ved at være klar. Løgene er dejligt gyldne. Og så bliver det egentlig bare hældt over her og rører godt rundt. Og så skal chiliolien her trække indtil du har serveret din aftensmad. Og nu har jeg lavet sådan en stor portion. Put det på et glas ind i køleskabet, og så har du altid en lækker, crispy chiliolie til at toppe dine retter med, når du skal imponere dine gæster. Velbekomme!